Stille i maven. Det er også, men synes, lyder. Nu har jeg jo hørt, at det virker bedre i forhold til det, der er skrevet i hvert fald. Ikke? Så bare ud og godt og spise en næste tur. Og spiser godt ellers. Spiser ellers godt og drikker eller hvad? Ja. Nu har jeg børjet. Har det har startet? I børjet også, har jeg sagt. Ja, okay. Ja. Nej, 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 nej. Så det er en ny gang. Ja, præcis. Ja. Super. Bare hold fast på det.